så eksponentiel reaktion for i dag. Jeg håber, det giver mening. Men godt, tak for i dag. Hej. Jeg forstod ikke en skid af, hvad hun sagde derinde. Altså, det giver overhovedet ikke mening. Jeg forstår det overhovedet ikke. Altså, som om jeg nogensinde kommer til at bruge det der i virkeligheden. Hun må være dum. Altså, hvad fanden skal vi bruge det til? Nå. Vi ses. Hej. Jeg havde lige glemt halsekæde. Julie, vent lidt. Prøv lige at komme her. Det er fordi, kan du huske i går i fysik, hvor vi lagde 5 bakterier? Ja. Det er fordi, nu forstår jeg ikke, der er kun gået 1 døgn, og nu er der 9 bakterier. Det giver jo ikke mening. Det må jo betyde, at... Det må betyde, at man kan stille det op som en eksponentiel funktion. Altså, f af x, det er lige med b gange a i x'ene. Og vi ved, at vi startede med at have 5 bakterier, så derfor må det hedde f af x er lige med 5 gange... Hvad er fremskrivningsfaktoren i x'ene op? Hvor mange døgn må der så gå, før der er 100 bakterier? Det må man kunne udregne ud fra grafen, der siger døgn og bakterier. Og ud fra den må man kunne udregne, hvornår den har... Nej, ved du hvad? Jeg skal ikke bruge det her til noget. Nå, vi ses i morgen, Julie. Ja, hej. Små i en pose. Der er ikke flere. Hvordan? Der er kun gået 15 sekunder eller sådan noget. Hvordan? Det kan ikke passe. Jeg ved, at der starter med 100 peanuts. Og jeg ved, at min lyst til peanuts, den stiger med 28% i sekundet. Det må så mene, at det er en fremskrivningsfaktor 0,72. Altså må det hedde starten med de 100 peanuts gange fremskrivningsfaktoren i tiden. Og hvis jeg indsætter tiden her som 15 sekunder, så passer det. Så er der noget peanuts. Det er jo totalt ligegyldigt, det ikke? Altså. Søren. Nej. Og det ser ud til, at hullet i taget, det vokser lidt af. Så hver dråbe, den vokser med cirka 50%. Jeg må ind og regne ud, hvornår Rektors kop vil være fuld med det klamme tagvand. Jeg har engang hørt i fysik, at cirkelstørrelsen på sådan en dråbe er 0,2 bikcentimeter. Jeg ved også, at i Rektors kop kan der være 125 milliliter, hvilket svarer til 125 kubikcentimeter. Jeg ved også, at der kommer 1 dråbe i minuttet. Det vil altså sige, at vi har en graf, der ser sådan her ud. Minutter. Og heroppe, det må så være dråbens størrelse. Det jeg så også ved, det er, at når taget bliver lidt større for hver dråbe, så vil dråbens størrelse, altså generelt dråbernes størrelser, vil vokse med 52%. Cirka. Det giver os altså en fremskrivningsfaktor
ligesom summeret. Og det eneste, vi har gjort her, det er, at vi bruger den her række til at finde ud af, hvor meget af koppens volumen, der er blevet udnyttet. Det vil sige, de første 2 dråber, de giver til sammen 0,66 kubikcentimeter, og den plus den næste, og så kan man se hernede og aflæse, hvornår de 125 kubikcentimeter vil være nået. Her kan vi så aflæse, at de 125 kubikcentimeter, de vil ramme imellem 12 og 13 minutter. Det præcise vil vi så udregne senere. Så vil vi altså få en graf, der kommer til at se sådan her ud. Det vi så gør, det er, at selve det vand, hvor meget det fylder i koppen, det er altså alt det areal, man kan markere under grafen og helt op til de 125. Det kan man sige, det er dråberne til sammen. Hvor hver en af de her, de viser dråbens størrelse, så viser det hernede, det viser dråbernes størrelse til sammen. Vi ved, at mellem minuttallet 12 og 13, der vil koppen være fyldt med vand. Nu vil vi så finde det præcise minutslag, hvor koppen vil være fyldt med vand. Det gør vi så ved, at vi tager vores nye række her, og vi tager vores her stadigvæk i minutter, og så laver vi en ny graf. Den kommer så til at hedde minutter, og så fordi nu er det ligesom den samlede mængde af dråbernes størrelse til sammen, altså hvor meget de fylder i koppen. Hvis vi så bruger en spejr til at tage de her 2 rækker ind i sådan et system, så vil vi få... Det er stadigvæk en eksponentiel graf, som vi kan se. Vi får så en ny funktion. Vi får altså en funktion, der hedder f af x er lig med ikke 0,2, men 0,3 gange. Vi får også en ny fremskrivningsfaktor. Den kommer til at hedde 1,6. Og så selvfølgelig op i x'ene, som er det her. Nu skal vi så udregne x. Og til det der bruger vi en spejr igen. Det er meget nemt. Vi sætter bare den her i en spejr, og så prøver vi at isolere x. Det gør vi ved at sige f af x 0,3 gange 1,6 i x'ene. Og vores solve inden for en spejr. Det her skal vi så sætte med er lige med de 125. Fordi vi vil finde ud af, hvornår den her sum, altså de 125 kubikcentimeter, hvornår de rammer det på y-aksen, som er vores minutter. Den vil så sige, at det gør den i 12,46 minutter. Nu vil jeg så sige, at her ud. Der rammer den de 125. Wow. Så jeg kunne virkelig bruge matematik til noget. Ej. Vent. Koppen. Der er næsten gået de 12 minutter. Der var min kop. Ja, jeg har lige reddet den fra det klamme tagvand ved hjælp af matematik. Er det rigtigt? Det var jo imponerende. Tak skal du have. Det vi har lært, det er, at man kan altså bruge matematik til noget i virkeligheden. Så lær det nu.